Ønsker du endnu bedre indblik i din forretning? Eller måske mangler du værktøjerne til at træffe de rigtige beslutninger? Så se med her. Budget 123 er det perfekte supplement til din økonomikløsning. Det tager al din data fra Economic og omsætter den til professionelle grafer, diagrammer, likviditetsbudgetter og brugbare forecasts. På den måde sparer du en masse tid og får et endnu bedre overblik. Med budget 123 skal du altså ikke bruge din tid på at lave rapporter, men fokusere på at drifte din forretning ud fra de data og de rapporter, som systemet udarbejder. På den måde kan du bruge din tid på at analysere og agere og skabe vækst og resultater i din forretning. Vi mener, at budget 123 er den perfekte tilføjelse til Economic. Prøv det gratis nu, så kan du se, hvad det kan gøre for din forretning.